Så har jeg vist fundet alt det, jeg skal med. Så kan jeg bare ikke finde ud af at pakke det, fordi der er egentlig temmelig pænt meget her, synes jeg. Hvis det skal ned i en taske og med en kano. Og det vidste de andre lige så meget med. Så det bliver jo en test, kan man kalde det. Så er vi kommet frem til vulkanoen står. Og vi er også ved at pakke ud nu. Og så er de ved at putte det hele på plads. Så skal jeg. Så så tænker jeg, så har vi bare alt her i midten. Kan vi ikke have det? det var battet super. Det var super på begge to. Nej. What's up? It's your boy, Frederik Hede Jacobsen. Styrer selv. Der er en svane i der. Vi ser ikke ham på rigtig, jeg troede. Men når vi kommer lige heroppe af, så kommer noget, der hedder Holmens Camping. Det er ikke rigtig plads. Hvad er det der plads? Fantastisk. Jo, man, det her er altså bare den bedste tur nogensinde. Jeg tror, jeg filmer helt der. Indtil vi kommer forbi byen. Vi skal lige have noget byen. Den samme bil med jeg så dummet med mine gode kalder på grund af det. Øj, jeg tror du kan se en hel masse. Yeah. Og så jeg gør det her. Abraham! Moses! Det er meget lort. Isak! Hvad er der? Ja, hvad er der? Nu er vi sådan sejlet 20 km fra Gammelrød teltplads. Og det er som Philip og Frederik. Sådan. Så har vi fået slået vores telt op. Lige her. Vi har grillet lige før og spist noget mad. Hvor vi gå en lille tur. Så har vi verdens bedste udsigt. Skal vi se. Det er genialt. Det ser jo lækkert ud. Og sådan har hele vores tur set ud nærmest. Lige på nær for Himmelbjerget, hvor det bare var forfærdeligt at sejle. Så ja. Ej, det er bare... Uff. Så har vi pakket telt og skal til afsted igen. Hvor det er Frederik med. En der kan sætte mit hus i stød. En vaskekande. Du er den smukkeste steg. Jeg siger jo, at du kan holde dig fra mig. Så kommer vi frem.
step, just direct your feet on the sunny side of the street. Can't you hear that pitter pat? That happy tune is your step. Life can be so sweet on the sunny side of the street.